Hej. Hej. En stor softice, tak. Ja, med chokolade eller harlekin på. Er der blomster i den her hat? Ja, det her er tøsepatter. Ja, det er mandepatter, du. Chili Carl er navnet, og navnet det er Chili Carl. Ved du hvorfor? Det er fordi, jeg elsker chili, du. Jeg skal have chili på alt, kan jeg fortælle dig. Derfor skal jeg sgu ikke have chokoladedrysmag. Jeg skal have chili. Okay, men jeg tror ikke, vi har. Nej, jeg lover for, I ikke har. Ved du hvorfor I ikke har det? Vi har satan, Ralf, men ikke så mange, der kan tåle lige så meget chili, som jeg kan, du. Jeg skal have chili på alt. Fortæller dig alt, du. Jeg tager chili på min morgenmad. Som altid siger du, cornflakes med chili giver morgenskider med ild i. Cornflakes med chili giver morgenskider med ild i. Cornflakes med chili giver morgenskider med ild i. Der. Jeg har taget min egen med, ikke? Den her. Det er satan, sagde jeg. Prøv at se. En organ, der laver det her, ikke? Jeg er på sin mark. Det er eddermame så stærkt. Jeg har taget de her små børn, ikke? De her små børn, de skal hellere lege på en mark med landminer, end de vil lege på en mark med det her chili, du. Okay. Der skal du have. Kommer eddersaten rallende til at smage godt, det kan jeg love dig for. Den er is, du, den er. Den er alt for. Den er alt for. Den er alt for kold. Alt for kold. Alt for kold. Jeg skal ikke have den. Jeg skal ikke have den, vel? Jeg skal ikke have den. Jeg vil ikke have den. Jeg vil ikke have den.